Hej. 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 Hej med jer. Ja, vi var lige på vej til ridning, så vi ville kigge forbi. Og vi har jordbærkamera. Jeg prøvede at ringe, men nu tog vi chancen. Pigerne savnede Lukas sådan. Vi har lidt en aftale i dag. Nå. Okay. Hey, men smut ind og sig hej til ham, hvis I vil. Jeg har prøvet at ringe rigtig mange gange. Ja, det ved jeg. Kan vi ikke godt lige snakke sammen? Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til. Du har ringet til Peter? Ja. Du har ikke tænkt dig at sige noget til ham, men... Lina. Skal du til at gøre nu? Det er ikke dig, det er synd for. Det er slut. Og det skete bare. Jeg vil ikke høre om det, og jeg vil gerne have, du skrider. Kan vi godt snakke sammen? Hva? Jeg vil gerne have, du går. Jeg tror, det bliver godt. Så kan de komme lidt tættere på hinanden. Ja, det er rigtigt. Hvordan har mor det? Hun har lige været indlagt igen. Lungebetændelse. Jeg tror, hun vil blive glad for et besøg. Ja. Det er også derfor, at jeg er her i dag. Efter den her session, så vil jeg blive her en times tid. Og så kan du komme til mig, hvis du har noget, du gerne vil snakke med mig om. Men først så vil jeg lige fortælle jer lidt om, hvad der kan være en god idé at gøre, og hvad der er knap så smart at gøre, hvis I møder nogen, som er ubehagelige. Jeg har hørt, at blotter ikke er farlige. De har komplekser, fordi de har en lille pik. Ja. Nej, ved du hvad, det ved jeg faktisk ikke noget om de skulle have en lille... Men det vi faktisk ved noget om, det er, at de her krænkere, de ofte starter med at gøre det, som man kan kalde for mindre overgreb. Og det kan godt være, at de blotter sig, eller det kan være stalking. Hvis man er pædofil, er der så nogensinde en mulighed for, at man ligesom kan komme forbi det? Eller... Nej, ikke sådan uden videre. Altså, det kræver langvarig behandling. Terapi. Men som jeg også sagde, så er jeg jo ikke, jeg er ikke psykolog eller specialist på det område. Jeg tror altså bare ikke, det er sådan noget, man lige kommer sig over. Snarere tværtimod, har jeg indtryk af. Ja. Hej, du. Vi kalder bare. Ja. Tak. Var du lige lidt?